Men igen kan du se, når man har en chance, hvad det betyder, når man brænder. Bum, ligger ned i den anden. Det er på 5 minutter. Brænder en chance, går 5 minutter, rødt kort, bum, 2 minutter, mål. Young yellow number 8, Dennis Sherry. Slovakia scores by number 8, Dennis Sherry. 1-0. Han kan ikke slå en aflevering, fordi han har plads på. Han er slet ikke klar over, det er Philip, der står foran ham, og så skyder han frem med Philip det der. Men okay, hvis han giver rødt kort for det der, så skal han med med konsekvent, hvis der kommer der ikke. Prøv at så han ødelagt den træningskamp. Vad fan var det där? Men er en spark, som ikke kan få den ind over. Hvad nu? Nej, det Nu? Nu? så! Ej! Det er lige før han går på ham, gør han ikke det? Han timmer den, han går ind i ham. Der kan altså godt dømme straffe på den der. Jag såg det. Det är straff, ja. Ba? Uzeo na prsa, ovaj dođe na stranu i pogodio ga jebi. To je penal jebi. Det ska vara straff, ja. Domaren är blind. Det är väl det. Er det en svensk dommer, eller? Jeg tror, det er racistisk rørt. Det er racistisk. Han ser mig det selv, at Gorski, Zivkovic og Islanovic. Han siger, det er rigtigt. Så. Kom op i fart. Ej. Hvad er det? Og så op i luften, man i stedet for at spille selv. Jeg håber ikke, at han fik trykket ribbenet der, så får han altså ondt i 14 dage. Han kan ikke trække vejret. Han hopper lige i siden på ham. Han tænder den her. Og så kommer han i siden på ham. Det er noget af det værste der. Kom den nu på den der søndag. Ja, det var nu han prøver lidt til den. Den ligger hernede, så kaster han, så får han lidt til. Godt spil. Ideen er god. Så diagonalbolde, men flere af dem. Han driver så godt. Var han henne? Ej. Ej. Han viser den kraft, men han skal bare ramme den. Slå lige på. Ahoj, Pavel. Kom nu. Kom igen. Han troede, den gik den der op. Der var ikke noget plads, og han vidste, at han ville lave.
Bazi. Quasi do Lazi. Bazi do Lazio. Men okay, de skal også med til VM, ikke? Så de er lidt sådan... for dem er det lidt mere sådan... En form. Og de har spillet 2 kampe, så i Slovakiet er det helt oppe at køre med fodbold nu. Slovakia er helt på top. Ja, lite sådana grejer. Det är liksom det är inte dags att sluta helt då. Okay, kampen bliver optaget heroppe. Ja, precis. Det vil sige, at træner, hvad analyserer de her mål. Så kan man sige, det er lige så bundet der. Så kan man sige, at han også gjorde det i de første kampe. Han afleverer. Ja.